Vi skal snakke om en hund, som har en udpostning ved endetarmen. Og vi skal snakke lidt om, hvorfor jeg ikke tror, det har noget med analsækken at gøre. Og det skal vi, fordi jeg har fået en mail i brevkassen fra en, der underskriver sig D, som beskriver, at hun har en fransk bulldog, hvor at der var den her udpostning lige nedenfor eller ved siden af endetarmsåbningen, og så forsvandt den igen, og han har det ellers godt, og hun spørger, om de skal søge dyrlæge. Du kan læse hele spørgsmålet over på hjemmesiden. Der er et link her under videoen. Nu tegner jeg så lige sådan en tegning her, at det der ellers ville være, hvis vi siger det her, det er endetarmsåbningen, så er der hos hunde sådan to poser der, det er dem vi kalder analsækkene, eller analkirtlerne, som ligger der. Og hvis der går betændelse i den, så kan det godt ligesom være enormt hævet her lige ved siden af endetarmsåbningen. Så vil det typisk være rødt og hævet, og der kan måske endda komme pus ud. Jeg har en hel video, der handler om betændelse i analsækkene, og den kan du se, hvis du klikker på kortet her. Der er et link til den også her under videoen. Men i det, at hunden har det godt, og den her udpostning ligesom sådan på en måde forsvinder af sig selv, så tror jeg ikke meget på den her forklaring. Hvis vi nu tegner endetarmen herinde, så er det sådan et langt, et tykt rør, og så kommer afføringen jo ud af endetarmsåbningen der selvfølgelig. Men så kan der så ske det, at man får en, altså, og det her det foregår jo inde i kroppen, altså indenunder, ikke? Det er kun endetarmsåbningen, der er der. Så kan man få sådan en udpostning på tarmen, hvor at den simpelthen får sådan en ekstra bule. Og det der så sker, når der kommer afføring den her vej, det er, at det måske finder herned, og så kan det ligesom sådan fylde op. Og det der område der, det kan hunden ikke nødvendigvis sådan klemme afføringen ud fra, og så kan det der ligesom blive endnu større, sådan at det bliver et område med sådan noget afføring, der ligesom ender nede i en blindgyde der, uden at det egentlig kan komme derop og komme ud af endetarmsåbningen, hvor det skulle have været ud. Og det kan altså godt fylde så meget, så huden her udenfor endetarmsåbningen, den ligesom puser ud af. Og det er ikke et brok, men det ligner rigtig meget, og det kan godt ligne sådan en type af brok, hvor at tarmen simpelthen skubber på huden, og så kan man se det på den måde. Dyrlægen kan stille diagnosen, enten ved bare i virkeligheden at stikke en finger ind i endetarmsåbningen, og så kan man nogle gange mærke den der udpostning. Man skal have prøvet det før, så det vil jeg ikke anbefale dig som ejer at gøre, for man skal vide, hvordan det føles. Og det man også kan gøre, det er, at man giver hunden lidt at slappe af på, og så tager man i virkeligheden sådan noget kontrastvæske, som man egentlig ellers skulle drikke, men så blæser man det baglæns op i systemet den vej der, og så kan man ligesom se den der udpostning meget pænt på et røntgenbillede. Og måden man behandler det på, det er faktisk, at man skal ind og lave noget kirurgi, hvor man simpelthen sætter den fast igen. Og så skal man have lukket, hvis der er en åbning, hvis der faktisk er en brokport i noget af muskulaturen dernede, det skal lukkes også. Det er en svær operation, og det er sådan lidt, altså det har en god prognose på den måde, at hvis du kan finde en dyrlæge, der ved, hvad hun har med at gøre, så kommer det til at gå godt. Men det er en svær operation, og derfor noget, der tager noget tid, og sandsynligvis også noget, der koster noget penge. Og hvis du har sygekasseforsikring, så vil den også med meget stor sandsynlighed kunne dække for den her slags. Det er i sig selv ikke nødvendigvis sådan akut her og nu. Men hvis det ligesom den der udpostning, den fylder op med afføring, og hunden den sådan går og klemmer og klemmer og klemmer, så kan den have symptomer af i virkeligheden at have forstoppelse, selvom at afføringen egentlig er normal og ikke er hård og tyk, men simpelthen fordi at hunden klemmer og ikke kan komme af med det. Og det kan godt udvikle sig farligt. Det er ikke sådan, at hunden nødvendigvis sådan er i livsfar fra det ene øjeblik til det andet, men sådan hen over en nat, hvor den egentlig gerne der om morgenen skulle af med afføring og ikke kan komme det, så kan den godt få en del problemer og udfordringer med det, og så skal man sådan forholdsvis akut til dyrlægen, og man kan måske sådan lige afbøde slaget ved at give noget olie i samråd med din dyrlæge, eller noget afføringsmiddel, som gør, at afføringen den bliver sådan lidt diarréagtigt, og så kan man lige sådan klare sig igennem, indtil det bliver morgen måske. Ikke? Også, men det er noget, du skal have fat i din dyrlæge om, og dermed også generelt noget, som jeg vil anbefale, at du får diagnostiseret. Hvis du vil vide mere om specifikt det der med analkirtlerne, som sagt, så er der en video til dig her. Og til alle, der er lidt i tvivl om, hvad vi snakker om her, så vil jeg rigtig gerne snakke om din hund nede i kommentarfeltet. Vi ses igen på næste søndag.